en hund med fire poter, en på hver sit ben. Du kan få kvinder og kager og jordbær for sjov, men der er intet så skønt som en buffet i borg. Han brænder selv sin whisky. Tolleren siger, margarine ikke må, men det vil margarine sgu da skige på. Når han fyrer sæk af piv, kommer slangen helt til liv over i Loch Ness. Når min hund skal ud om natten og løfte venstre ben, så går vi ned og vander løfte. Og når vi så har niflet, skal vi have... Thank you.